Så sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag, der skal jeg lave en chit-chat, gør dig klar med mig, fordi at jeg skal på date med min kæreste. Fordi vi har månedsdag. Så jeg tænkte, at jeg vil lave sådan en gør dig klar med mig med makeup og outfit. Jeg tænkte også, at jeg vil lave med hår, men jeg har bare lavet en knold, så den er ikke så spændende. Jeg tænkte mig, at det kunne være lidt hyggeligt at se på mig gøre sig klar og snakke og tage sig som en nyforelsket jubelidiot. Så hvis du har lyst til at se det, så synes jeg helt klart bare, at du skal fortsætte med at se den her video. Okay, så det første, jeg skal starte med, det er min makeup. Og nu skal vi se, om jeg overhovedet har styr på det hele. Vi kan i hvert fald starte med min base, og det første, jeg tager på, er i hvert fald den her, som er sådan... Det er fuldstændig ligesom den der Stroke Cream fra MAC. Fra MAC. Den er bare fra... hvor fanden er den overhovedet fra? Det er i hvert fald... Nå jo, det er den der Victoria Beckham-kollektion med Estee Lauder. Jeg kører uden foundation, så det eneste jeg bruger er faktisk concealer, og den jeg bruger er no fucking surprise, den fra MAC, der hedder MAC Mineralize Concealer, og den blander altså bare ud med mine fingre. Jeg føler, jeg skal tættere på det der kamera, så det gør vi lige. Woohoo! Godt. Skide godt, så har vi styr på det. Det næste jeg tager er sådan en contour stick fra Benefit, og den fyrer jeg simpelthen bare på kinderne. Og lige op ved tændingerne. Det jeg så gør er at tage min Petite Pacific. Hvad er det overhovedet? Det er sådan en serum. Ærligt, jeg ved ikke hvad den gør, men den gør bare at den her bronzer ting er nemmere at blende ud. Og jeg tager bare sådan en lille drop på min hånd. Så tager jeg den her børste fra MAC. Dupper den lige hurtigt. Tager ikke sådan alt for meget og tørrer lige resten af på min håndryg. Og så begynder jeg ellers at blende den ud. Nå, og det bliver altså ikke noget vildt makeup. Det bliver bare min hverdagsmakeup, men med røde læber. En ting er, at jeg synes røde læber er pisse nice. En anden ting er, at jeg havde altid rød læbestift på sådan, hvad kan man sige, mine første dates med min kæreste. Da vi ikke var kærester, ikke? Så jeg synes bare, det er sådan lidt sjovt. Hvad skal vi nu? Hvad skal vi nu? Vi fyrer lige op for noget bronzer, og den her er fra Tom Ford og er motherfucking smuk. Mhm, you see this, yes. La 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 la. Hvorfor er der lille hår? Du kan godt gå din vej. Nu er vi fandme ved at have noget farve i ansigtet, hva' venner? Så skal jeg lige sætte min concealer, og det gør jeg med No Surprise Laura Mercier Loose Setting Powder. Eller sådan noget hedder den. Det gør jeg bare, så jeg ikke creaser, fordi at... Mine rynker under øjnene er i forvejen virkelig sådan der irriterende at glo på, ikke? Men hvis de bliver sådan der fremhævet ved concealer... No thank you. Good. We are there. Så kan vi fyre op for noget blush. Og jeg tager Benefit's Coralista, som er en fucking klassiker. Og jeg bruger bare sådan en lille stippling brush. Jeg kan, okay, skal jeg fortælle, hvad vi skal på vores date? Hvad skal vi? Jeg tror bare, vi skal ud og spise på Gorms. Ryk videre til makeupmasteret. Jeg skal have noget highlighter på. Og der bruger jeg mit Glow Kit fra Anastasia i farven That Glow. Og så bruger jeg den her farve All Down Here. Mm-hmm, we like it down there. Hvad vil jeg sige? Det er den, jeg bruger. Godt. Skide godt. Det er så vildt gråt udenfor i dag, at lyset er så dårligt. Altså, det er så dårligt. Altså, Ellers er det sgu lige før, at jeg skal sætte en softbox op. Det prøver jeg. Okay, det hjælp. Nu kan I se noget fucking highlight. Det er fucking sejt. Vi skal have noget mascara på. Okay, gæt hvilken en det er. Kan I gætte det? Er det en overraskelse? Nej, det er det ikke, fordi Astrid er kedelig, og hun har ikke en særlig stor verden. Så hun har ikke brug for at prøve så mange nye ting, fordi at når hun finder noget, der er godt, så er det bare det, hun gerne vil bruge. Det her skulle jeg også slet ikke have gjort først. Pis. Nå, der bliver bare ikke nogen eyeliner i dag, så. Okay, nu hvor vi alligevel er i sådan et total kæreste humør, fordi jeg laver sådan en her, ikke? Så vil jeg gerne vide nede i kommentarfeltet, om I har en kæreste, og hvor lang tid I har været sammen. Det synes jeg kunne være lidt hygge. Så kan vi sprede lidt kærestestemning her, ikke? Jeg sveder så meget. Hvis I føler, at jeg er fjollet og taler lidt lavt, ikke? Så er det fordi min mor sidder og arbejder, og sådan... Jeg er i sådan mega hopla humør, men jeg prøver også sådan dæmpe det lidt. Nå, nu skal vi altså til øjenbrynene, fordi at det her virker ikke. Det duer ikke rigtigt, vel? Vi fyrer op for noget Benefit Gimme Brow. Der var den. Og I har nok allerede lagt mærke til det, fordi I er jordens skønneste børn. Men jeg begyndte at lave min øjenbryn sådan meget naturligt. Altså sådan, jeg tegner dem vidderligt ikke op. Jeg bruger bare den her til at farve dem. Men imens det sådan stadig er vådt, altså imens det her farve tørrer ind,
Så jeg var faktisk ind med sådan en enkelt eyebrow brush ting og sådan lige, hvad kan man sige, få gjort sådan enden lidt mere perfekt. Så går jeg faktisk lige ind med den endnu en gang, men kun sådan ude ved halen, altså det der er tættest på dine tindinger. For at få den der sådan ombre effekt, altså mere at det sådan lyser her, men bliver mørkere og mørkere. Okay, så går jeg lige ind og sætter dem med en klar brow gel. Bare sådan, så hårene sidder lige der, hvor de skal. For the rest of the day. Nu skal vi i gang med læberne, og jeg tager min MAC Lip Pencil i farven Basic Red, som ser sådan der ud. Og så begynder jeg altså at tegne mine læber op. Okay, så tager jeg min MAC læbestift i farven Betty Boop Red, som er fra deres nye Betty Boop kollektion. Jeg ved faktisk ikke, om den er kommet ud endnu. Det regner jeg med. Hvis ikke, så kommer den snart. Så er jeg der med make-up'en, så nu tænker jeg, at jeg bare vil hoppe i det outfit, som jeg skal have på. Okay, nu sidder jeg i det outfit, som jeg skal have på, og I kan se det lige her. Jeg har valgt at tage sådan en sort silke, hvad kan man sige, satinkjole på, og den er fra Naked. Den er egentlig meget sådan formløs, den går bare straight op og ned. Så har jeg valgt at give den lidt mere liv ved at give den en prikket gennemsigtig bluse indenunder, som er fra Pieces. Og det synes jeg også bare altså sådan var en god idé i forhold til, det nok ikke er helt så varmt i dag i kære Danmark. Så har jeg smidt nogle hvide sneakers til fra Samsø. Og så har jeg tænkt mig at tage nogle hudfarvede nylonstrømper på, fordi jeg tænker, at man nok ikke lige kan fyre op for bare ben endnu. I forhold til smykker, så har jeg mit Marc Jacobs ur på. Jeg har en masse ringe på. Der er nogen der fra Visk, der er nogen der fra Victoria Garbers kollektion, og så er der nogen fra Persuade. Og min halskæde er også fra Visk. Som overtøj har jeg tænkt mig at tage min oversized læderjakke på fra Monkey. Og så er mit outfit ellers komplet. Så nu er jeg klar til at tage på date med min kæreste. Okay, så det var det. Jeg håber helt klart, at I kunne lide videoen. Jeg håber, at I synes, det var hyggeligt at se med. Jeg håber, at I muligvis gør jer klar imens. Det ved jeg, at jeg kan godt lide at gøre, imens jeg ser sådan nogle Get Ready With Me videoer. Nå, men tusind tak, fordi I har set med. Og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Nu skal jeg ud af døren, så vi ses.